Man kan jo se bogstaverne. Så vi tænker på, at det er det der original. Vi kommer først ud i morgen. Mor, jeg har lige fået lavet kors, omvendt kors. Altså, jeg synes, det er fint nok, man har en historie. Det har jeg også nogle, jeg har også en mor, der sådan noget. Ja, altså på grund af træning og sådan noget, har jeg sgu ikke fået til at fylde før. Fuck, han er for Oh boy. Nå, men jeg har lige fået lavet min første tus. Det er Death, bandet Death. Og det betyder rigtig meget for mig. Jeg har hørt bandet i over 20 år, og forsangeren han døde desværre, der var meget, meget ung. Så det er også mere en tribute til ham. Og det er virkelig, jeg kan stå indenfor, og jeg synes, den er blevet super fed. Og det er El Rondo der har lavet den, og al respekt til ham. Og den er kommet meget bedre, end jeg nogensinde troede. Så jeg elsker den lige nu, og det vil jeg forhåbentlig gøre for altid. Så